Og vi siger velkommen til analysen her efter pressemødet. Nogle interessante svar, eller hvad siger du, Kasper? Ja, det var meget interessant at følge med i. Jeg synes, at Jeppe, det var modigt, at han turde stille sig op. Nu vi havde mange spørgsmål til ham, og vi var usikre omkring nogle forskellige ting. Men han kom igennem det. Men lad os finde ud af, hvordan det er gået. Ja. Er det en rigtig træning, Jeppe har valgt, tror du? Ja, det kan man så stille spørgsmålstegn ved. Altså, Jeppe, man kan sige, han har ikke fået den bedste start på træningen. Han er blevet lidt forstyrret undervejs af sin formodede mentor, Philip Sheridan, men i stedet så har han så forstyrret Jeppe i træningen og taget ham med på druk, hvilket er meget uheldigt. Det kan jeg selvfølgelig godt se. Men samtidig så må man også regne med, at Jeppe, han er den, hvad skal man sige, professionelle sportsudøver, som han er, så han ligesom kan kapere den uheldige situation og lægge det bag sig igen. Hvad siger du til det her angreb, der kommer fra Philip Sheridan, som må siges at være højst overraskende i forhold til den mentorrolle, du også fortæller, han har haft på Jeppe igennem tiden? Er det ikke chokerende, eller jo, hvad er din analyse af det? Personligt så synes jeg, det er meget chokerende. Ja. Altså, det er klart, at da Jeppe han ansatte Philip som mentor, der var han jo ikke klar over, at det ville medføre de her konsekvenser. Men det har det så gjort, og nu må vi så se, om det fører noget med sig, om Philip han bliver fyret, eller om han bliver med ind i trænerstaben. Hvad siger du til Philips formodet opførsel i den her sag? Ja, men det er meget uheldigt. Som sagt, han er jo mentor, og derfor så er det selvfølgelig ikke i orden det her. Fordi at han er med til at nedgradere Jeppes form og hans egne forventninger til løbet. Så det er selvfølgelig ikke. Det er ret uheldigt. Ja, det bliver spændende at se, hvad Philip han har svaret eller har at sige til det her. Der må komme en reaktion, må vi formode. Bestemt. Det bliver interessant at se, hvad Philip han siger til det. Men jeg tænker, at vi skal holde os lidt til det politiske. Det her aspekt, som der kommer op i pressemødet. Er det noget, vi skal forholde os til, eller noget, vi bare skal putte i glemmebogen? Jeg vil sige både og. Selvfølgelig så er det uheldigt, at Philip Sheridan han har udtalt, at han vil gå ind i Auschwitz med det her palæstinensiske flag omkring sig. Det er selvfølgelig ikke den korrekte politiske holdning at have. Ikke i den moderne tid, vi lever i dag. Men jeg synes... Ej, Jeppe, du skal ikke forstyrre mig. Skal vi ikke tage det er et interessant aspekt, der også kommer nu, Jeppe, der prøver at være med i analysen her. Men det prøver vi at forholde os til senere måske. Ja, men vi går videre, og så tænker jeg, at han kommer ind på noget med sønderjysk, som er interessant. Han kommer fra Haderslev, ved vi. En sønderjyske fan, måske lidt bitter over, hvad der er sket her på det sidste. Vi har hørt udtalelser omkring Glenn Riddersholm skulle være en fucking albino. 4-1, siger han vel egentlig. 4-1 er vel hans analyse. 3 mål af Tom Beckmann. Realistisk, eller er det selvmål? Ja, men som du selv kommer ind på, så er han jo en sønderjyske fan, Jeppe her. Så egentlig så er svaret måske ikke så overraskende igen. Men alligevel 4-1, det er en optimistisk udmelding. Det må man sige. Ganske optimistisk. Og vi hører, at Beckmann han skal score hat-trick. Ja. Selvfølgelig, der er ikke noget, der er umuligt i fodbold. Men vi snakker trods alt, at de møder de forsvarende danske mestre her. I og med, at Beckmann han har den her uheldige rekord med selvmål, så må vi også sige, at oddsene er ikke så høje igen. Men vi skal aldrig til aldrig. Nej, det er vildt tip, han kommer med egentlig. Altså, det er et vildt hvis tip. Det sker, så er det er gyldne odds, der kommer ud af ærmerne på ham så. Det er det. Er det ikke noget med hans record i forhold til at ramme oddsene ret dårligt? Jo, altså de har ikke været de bedste på det seneste. Det har det godt nok ikke, heller ikke historisk set. Hvis han får ret den her gang, så vil det være, noget nær utroligt. Det vil det. Men lad os se på det. Lad os se, hvad aftens kamp ender med. I hvert fald, så vil jeg ønske god kamp til jer alle sammen derude. Og så er der Jeppes kælenavn, som... Der er faktisk en del. Vi har en hvidvild som Kipketer. Vi har nummer 2, som er White Boy Can Run. Og 3, Forrest Gump 2. Interessante kælenavn, eller
Jo, meget interessant kælenavn. Nu skal vi holde fast i, at det kælenavn, han har brugt længst tid, og har brugt mest her op til træningen, det er selvfølgelig White Wilson Kipketer. Ja. Man kan sige, at med den form, som Jeppe han viser for tiden, så er det måske ikke det optimale kælenavn. Men vi må se, om han kan forsvare sig med det. Om han... Det er interessant, at vi har her med at gøre en der ligner mere Joachim B. Olsen, end han ligner en løber. At han så er ude og udtale til noget, det er da interessant, er det ikke? Jo, helt sikkert, det er meget interessant. Han påtager sig jo kælenavn, det må man sige. Det gør han. Han påtager sig det i høj stil. Man kan så sige, at sammenligne ham med Joachim B. Olsen. Igen, de har lidt samme statur, selvfølgelig, så på den led kan man godt forsvare den sammenligning. Men jeg synes alligevel, at Jeppe han har et stykke nu til at nå Joachims niveau. Selvom han snakker meget om sine guns. Han snakker meget om sine guns, og vi kan også godt se, at han har fået større guns på det seneste. Men er det rugbrød, eller er det franskbrød? Ja, det er så det, vi skal fokusere på. Eller om det så er den her sønderjyske spegepølse her måske. Som rygterne jo siger i hvert fald. Jeg har det sidste, og det er korsvar, jeg leder efter. Jeppe Bang, dovendyr eller gepard? Ja, det er et meget godt spørgsmål, men hvis det skal være ultra kort, så vil jeg sige, at på nuværende tidspunkt, så er det dovendyr. Men vi håber alle sammen for Jeppes skyld, at han kan nå op på gepardens niveau. Vi siger tak til Kasper, og vi håber at se jer på fredag til en utrolig spændende løb. Og så skal vi jo reklamere lidt for den lille fest, der kommer bagefter. Vi siger tak for denne gang.